her i dag på Ungdommens Folkemøde med vores store nye projekt Hip Hop Hop. Danske unge i hele landet skal være med til at nyfortolke den danske kulturarv. Igen arbejder vi med hiphoppen som vores kerneelement. Vi arbejder også med de unges holdninger og meninger. Det er rigtig vigtigt, at de kan få lov til at udtrykke sig og blande sig i politik, og politik ikke kun bliver noget, der foregår på Christiansborg. Vi har inviteret Rap Politics med, fordi at vi gerne vil vise, at man kan engagere sig i samfundet på mange måder. Rap Politics er jo bare nogle af dem i Danmark, der står frem som et fyrtårn, der viser, at man kan engagere sig på andre måder end de der sådan det klassiske, hvor man skal stå på en scene og diskutere for eksempel. Men at man også kan gøre det gennem kunst og kultur. Og det er bare vigtigt, fordi der har en appel, der kan få lidt flere forskellige unge med. Jeg synes, det er ret fedt, at vores lærer har taget en dag ud af skoleskemaet, fordi så har vi ligesom mulighed for at være her, og jeg synes, det er fedt, at man lærer en masse forskellige ting. Især her, der vi lærte om Rap Politics, det var meget spændende. Hip-hop, det handler lige så meget om politik, som for eksempel tv-nyheder eller aviser. Det er bare sagt på en anden måde. Så hvis man laver noget musik sammen med andre mennesker i fællesskab, så er det nemmere at sige noget og give sin egen mening om noget. Så jeg synes, det er en sjov måde at gøre det på. Jeg synes også, det gør det sådan sjovere at lære, ikke? Altså for eksempel et modul med sin lærer, hvor man bare står og ævler løs, det kan jo være meget langtrukt. Men hvis jeg nu siger til jer, nu får I de her emner, og nu går I ud og skriver en sang om det, så tror jeg bare, der vil komme nogle helt andre idéer og sådan, hvad skal man sige, revolutionere på en eller anden måde. Du dyrker forskellighed, og det er derfor, det er noget, jeg vil gå stolt og blød. Så velkommen til forskelligheden af AKA Folkemøde. Vi har i dag haft fuld ild i teltet. Det er væltet ind fra 9:30, og siden der har der bare været elever på elever og unge mennesker, der har vil arbejde med alle de her udtryksformer, der ligger i hiphoppen, og komme ud med deres tanker og følelser og syn på, hvad politik er, og hvad er vigtigt for dem i deres liv. Det er også det, jeg håber rigtig meget på, de tager med sig i dag. Det er, at de går herfra med en stærkere selvtillid, med en tro på, at de kan blande sig i politik. 1, 2, 3, 4. Største slukker, vi er i blandt den republikanske repræsentant. Trump den mand.